Jeg laver denne video til mine studerende, som har analyseret et lille uddrag af teksten Et mærkeligt skib. Hvis andre kan bruge den her video til noget, så er I også velkommen til det. Det er en fordel, hvis man først selv har arbejdet med at analysere teksten, og her kommer så løsningsforslaget. Og der er både en række til ordklasser og en række til sætningsled. Så vi starter her i toppen med ordklasser. Proprium, fordi det er et navn, et egenavn på dansk. Verbum, adverbium, og adverbier svarer jo på hvor, hvordan, hvorfor, tid, sted, måde, grad osv. Så her er det svar på hvor. På er en præposition, også kaldet forholdsord på dansk. Stien, substantiv. Præposition, substantiv. Vi ser jo oftest præpositioner lige foran et substantiv. Så det mønster vil I se mange gange. Præposition, substantiv. Og vi tager næste linje frem til punktet med præposition, artikel, substantiv. Det kan jo betyde flere forskellige ting, men lige her er det den bestemte artikel. Substantiv, verbum har vi her. Hvis vi så kigger på led i sætningerne, så har vi subjekt, verbal. Altså hvad handler sætningen om? Der er nogen, der cykler, det er verbalet, det kan vi finde først. Nogen cykler, det er aktiviteten. Hvem cykler? Det gør Elo, så Elo er subjekt. Kan vi have et objekt her? Der kan man kigge på verbet at cykle. Kan man cykle nogen? Kan man cykle noget? Nej, det kan man ikke. Så kan vi sige, at verbet cykle er intransitivt. Det kan ikke tage et objekt. Men vi kan sagtens have adverbielle led. Så det her ind på stien langs rækkehusene, det siger noget om, hvor han cykler. Og hvis man er i tvivl om, hvor mange af de her ord, der skal med i ledet, så kan man sige, jamen, hvad er det, hvor mange ord skal med for at svare på hvor? Hvor cykler han? Ind på stien langs rækkehusene. Hvis der nu stod ind på stien nede i Vejle, så vil jeg dele det op i 2 led, fordi han cykler ned i Vejle, og han cykler ind på stien. De 2 ting er ikke forbundet. De siger begge to noget om hvor, men det er 2 særskilte led. Men i det her tilfælde opfatter jeg det sådan, at det er stien, der er langs rækkehusene. Det vil ikke give mening at sige, langs rækkehusene cykler han ind på stien. Så var han allerede langs rækkehusene. Derfor er det 1 led. I det næste stykke her, der er også 1 led. Og det siger noget om, hvornår han cykler. Og igen kan vi spørge os selv, hvor mange af de her ord skal med for at svare på hvornår. Hvornår cykler Elo? Det gør han i det øjeblik lygterne tændes. Det er der han cykler ind på stien. Så der kan I se, at vi kan ikke bare sige i det øjeblik. Vi skal have i det øjeblik lygterne tændes. Det er et led samlet set. Det her led består så blandt andet af en ledsætning, der siger noget mere om, hvad det er for et øjeblik. Så lygterne tændes er en ledsætning, der kan man lige lave en ekstra række for at vise det, som jeg har gjort her. Det er ikke sikkert, at jeg har gjort det hver gang. Det er bare for at vise jer. Hvis I undrer jer over, hvorfor vi har et nyt verbum her inde i et adverbielt led, det er fordi, at det her led består blandt andet af en ledsætning, som peger på substantivet øjeblik. Yes, er I med så langt? Godt. Træerne står spinkle og lige høje. Subjekt, verbum, som også er substantiv og verbum, som også er subjekt og verbal. Det vil vi ofte se. Så har jeg vil acceptere begge de her muligheder, hvis I havde løst det på den her måde. Normalt er det jo verbet er og lignende, altså som tager subjektsprædikativ. Hvis man kan sige, der er nærmest et lighedstegn mellem subjektet og det her. Så træerne er, forestil jer et lighedstegn, spinkle og lige høje. Hvis der stod er, så vil jeg klart sige subjektsprædikativ. Her når der står, hvordan står de?
Der kunne man argumentere for et adverbielt led også, men jeg vil acceptere begge løsninger her. Så det her spiv, det står for subjektsprædikativ. Det vil være ligesom hvis man siger, drengen er sød. Så sød er subjektsprædikativ. Eller at rejse er at leve. Der har vi også sådan en forbindelse med er. Og hvad består det her led af? Jamen ofte er det jo adjektiver, vi har i subjektsprædikativ, så det har vi også her. Spinkle og høje er vores adjektiver. Det er et adverbium. Lige er et adverbium, der siger noget om høje. Og husk, at adjektiver, de peger på substantiver. Og adverbier, de siger noget om verber, adjektiver eller andre adverbier. Så fordi lige peger på høje, så kan vi vide, at det er et adverbium. Godt. Fra nu af må han ikke røre pedalerne. Præposition, adverbium, adverbium, verbum, pronomen, som er et stedord på dansk, adverbium, verbum og substantiv. Og husk ordklasser, når vi taler ordklasser, et ord vil altid være den samme ordklasse, uanset hvor det står i sætningen, men i forhold til led, der kan det være noget forskelligt. Så, hvad har vi i den her sætning i forhold til led? Det handler om, at han må røre, eller ikke røre, så vores verbal er må røre, og det viser vi ved de her streger, lille v og store v, kan vi kalde det, det skal vi bruge, når vi snakker om sætningsskema for eksempel. Så verbalet består af 2 ord, må røre. Hvem må røre? Det er subjekt, det er han. Og det her adverbielle led i starten siger noget om hvornår. Og pedalerne er det direkte objekt. Det er den genstand, som man ikke må røre. Vi kan også se, at verbet røre er transitivt, det vil sige, at det kan godt tage et verbum. Man rører noget. Ja. Luften er fugtig og kølig på samme tid. I kan selv læse, hvad der står her efterhånden. Konjunktionen og den sidestiller de 2 adjektiver, fugtig og kølig. Jeg skal nok gøre mest ud af sætningsled generelt, ikke? Her har vi sådan et verbum, som nærmest betyder et lighedstegn. Og derfor har vi en konstruktion med subjektsprædikativ. Luften er lig med nærmest fugtig og kølig. På samme tid, det siger noget om, hvornår at det her, det er tilfældet. Så derfor er det et led for sig selv. Han skubber med fødderne det sidste stykke og læner sig hen over styret for at åbne den lave låge foran huset. Og I kan selv læse ordklasserne, hvis vi starter med det. Igen har vi præposition substantiv, det har vi mange gange. Og vi har det som artikel, det har vi, hvis vi har et adjektiv foran subjektet. Det er ligesom i den lille havfrue, den gamle by. Så kommer bestemthedsmarkeringen ikke bag på substantivet, som vi ellers ser, som i bilen, huset, så kommer det foran, og det er det, vi kalder en artikel. Så det er en bestemt artikel her. Og en konjunktion igen. Her genbruger vi, vi har ikke et substantiv her, og det er fordi, vi genbruger subjektet herfra. Men den kan vi lige tage. Er der mere i forhold til ordklasser? At åbne, den kalder jeg her en infinitiv markør. Ja. Godt sætningsled. Det handler om, han her er subjekt. Hvad er det, han gør? Han skubber og læner sig. Så hvad skubber han? Skubber kan sagtens tage et objekt. Han skubber drengen. Men det er ikke det, vi ser i det her tilfælde. Når vi har en præposition og et subjekt med fødderne, der svarer det egentlig ikke, hvad han skubber, men det svarer, hvordan han skubber. Og husk, at når vi svarer på hvordan, så er det et adverbielt led. Så derfor har jeg skrevet A-led her. Og hvor,
Det er også et adverbielt led. Så har vi en sideordnende konjunktion. Og læner sig. Der kan I se flere forskellige måder at gøre det på. Jeg er tilhænger af, at man tager i de her refleksive verber, som det hedder, når man har sig med. Ikke? Jeg læner mig, du læner dig, han læner sig. At ordet i sig selv er et pronomen, men i forhold til led, så tager jeg det med i verballedet. At læne sig. Hvor læner han sig? Eller man kunne også sige hvordan, men det vil også kalde på et adverbielt led. Så det er det her. Og så fra for, der har vi hvorfor han læner sig. Igen, hvor mange ord skal vi så have med for at svare på hvorfor læner han sig? Det er for at åbne den lave låge foran huset. Alle de ord skal med. Derfor er de alle sammen med i det her ene led. Ja. Det er mørkt i køkkenet. Her har vi en konstruktion med et formelt subjekt, fordi der er mørkt i køkkenet. Ja, både det og der er ofte formelle og foreløbige subjekt. Fordi det er indholdstomt, det betyder ikke rigtig noget, men rent grammatisk er det et subjekt. Og mørkt vil være subjektsprædikativ. I køkkenet siger noget om, hvor der er mørkt, så det er jo et adverbielt led. Elos far er subjektet her. Er. Hvor er han? I hallen. Og længe siger også noget om, hvor han er, men det er et separat adverbielt led, fordi du kan skille de her ad. Og om onsdagen siger noget om, hvornår, så det er også et adverbielt led. Elu står i cyklen og åbner døren til skuret. Der har jeg lige vist 2 forskellige måder, man kan analysere denne på. Det er, hvis man læser forskellige grammatikker, kan der være forskel på, hvordan de gør, og det beskriver Drengsted Nielsen også i hans grammatikbog, som mine studerende har læst. Og man siger at stå af som et sammensat verbal, altså stå af, så vil det tage et direkte objekt, hvis man gør det. Hvis man siger, verbalet består kun af står, og så anser man resten af cyklen som værende et adverbielt led. Det er, hvis man mest følger den struktur, man ser andre steder. Ofte har vi jo netop af cyklen. Okay, nu så vil man nok kalde det en præposition, hvis det er sådan. Hvis man ser det som af cyklen, så er det den her meget genkendelige form, præpositionssubstantiv, som vi ofte har i vores adverbielle led. Hvorimod, hvis man ser det samlet som et verbal, så er det her sådan en, så er det tit, vi har de her små adverbier op, at slå op, for eksempel. Det er jo heller ikke det samme som at slå. Hvor slår du henne? Jeg slår op. Det har en anden betydning. Så det er argumentet for at se det samlet som et verbal, at det har en anden betydning. Yes. Sideordnet konjunktion, eller sideordnende. Og han åbner. Hvad åbner han? Døren til skuret. Alle 3 ord skal med i vores objekt, fordi tilskuret siger præcis specifikt noget om døren, så det er døren til skuret, som han åbner. Vi kan ikke sige, til skuret åbner han døren. Hvis der nu stod for sin ven. Han åbner døren for sin ven, så ville det være 2 særskilte led. Men døren til skuret er et objekt, fordi vi kan også erstatte det hele med ordet den. Eller ja, han åbner den. Altså døren til skuret. Han tænder ikke lyset. Den er vist ikke så svær. Vi har et objekt, direkte objekt, fordi ordet tænde, man kan tænde noget. Han tænder lyset. Og så er adverbiet ikke, det er ikke tilfældet. Her mangler vi egentlig et subjekt, men det ser man jo i tekst rundt omkring og i romaner, og det kan man godt, selvom det ikke teknisk set er en sætning. Så er det
elliptisk. Det er underforstået. Så vi kan sagtens stadigvæk have et direkte objekt. Han stiller cyklen. Vi genbruger jo egentlig subjektet herover fra han. Hvor stiller han den? Op ad væggen. Derfor er det samlet set et adverbielt led. Og står lidt i tusmærket. Hvor står han? I tusmærket. Det er samlet set et led. Så tror jeg, de andre giver sig selv. Der lugter af hakkebøf. Der har vi igen et formelt subjekt. Hullet i bræddevæggen er et lysende øje. Hullet i bræddevæggen samlet set er subjektet. Og nu har vi subjektsprædikativ, fordi vores verbum er. Det er der, hvor man nærmest skal udskifte med et lighedstegn. Ja, et er en artikel. Han famler med hænderne. Subjekt, verbum, adverbielt led. Og så har vi en sideordnende konjunktion igen. Og vi genbruger implicit vores subjekt, at han famler, og han skræver. Hvor skræver han? Eller hvordan? Ja, hvor? Over de hvide plastikstole, der ligger parvis over hinanden. Vi er nødt til at have alle de her ord med for at svare på, hvor det er, han skræver. Vi kan ikke bare stoppe efter plastikstole, fordi det, der kommer efter plastikstole, det peger på, jeg tegner sådan en pil i mit hoved, det peger hen på plastikstole. Så derfor hører det med. Og vi har den består egentlig af en ledsætning, som noten her fortæller. Der ligger nede i ledsætningen, der fungerer der som subjekt. I den her ledsætning, som siger noget om stolene, men samlet set er det hele et adverbielt led i vores helsætning, fordi det siger stadig noget om, hvor han skræver. Plankerne stikker i håndfladerne. Den giver vist sig selv. Han lægger øjet helt til. Der er lige noget med ligger og lægger. Nogle af jer har lært den regel, at det handler om der er bevægelse eller ej. Det kan man godt bruge, men man kan også tænke over, om ordet er transitivt eller ej. Og kan I huske, at jeg har nævnt ordet transitivt et par gange i den her video. Hvis et verbum er transitivt, betyder det, at det kan tage et objekt. Og lægge er transitivt. Du kan lægge noget, men du kan ikke ligge noget. Du kan ligge. Så her har vi den transitive, han lægger øjet. Derfor er det naturligt, at vi har et direkte objekt. Og hvor lægger han øjet? Eller hvordan kunne man også sige det? Gør ikke så meget. Og under besværet, hvordan under han, og hvor? Igen, hvor eller hvordan under han. Ja, det var mit løsningsforslag til den. Jeg håber, det var en hjælp. Og god fornøjelse med det videre arbejde. Og grammatik er mega sjovt, når først man forstår det. Så god fornøjelse med det.